Ja, han skal bare ned. Også der er bare fyre ekstra skud. Han kommer løbende hernede, og han prøver alligevel at danse rundt. Jeg prøver at løbe med affyre skud. Jeg mener, han løber ud igen, sikkert. Nu står han der. Han står og lutter bilen. Og jeg kan plukke ham her. Oh, ja. Kan du ikke stå under trappen? Din, den dræber for det mest første gang. Kommer han gående? Han skal ikke se ham, men nemlig inden han kommer. Så er du klar. Han står og kigger sig rundt. Han er mistænksom. Han kommer ind nu. Han kommer lige på, tror jeg. Bare pløk. Han tjekker nok de her store hangar. Først. Jeg holder øje med Stine. Han kan ikke komme ind der, hvor. Skal vi høre ham? Jeg tjekker lige, om der ikke er ham eller anden. Så tager han blandt andet. Der er jo en til. Han kan kun komme ind den her vej. Jeg har den anden vej. Han kommer nu. Han løber han væk igen. Han løber væk fra døren. Skal I ud og jagte ham eller noget? Han har ikke våben fremme. Ej, han står lige og lutter den bil igen der. Men han tager hænderne op for at slås med zombien. Nej, han har en kniv. Nu kommer han kommer løbende. Han kommer løbende nu. Han danser på med den zombie der. Han leger med den. Ej, der er en til, De er to. Jeg tjekker lige afstanden hurtigt rundt. Vi står begge til der bilen. Skal jeg tage skuddet eller hvad? Jeg kan godt ramme den. Hvem er de har været? Hvis de løber, så begynder jeg at skyde. Så jagter vi. Jeg tror ham den ene har en rifle, ham den anden har kun en. Måske jeg har vist en pistol med det. De står stille lige nu. Jeg kan takke for mig. De står til 420 minutter. Det nej, men fordi jeg har set, min der kan indstille 400, altså 420 væk cirka. Så sigter ham lige der omkring, så tror jeg rammer. Hvis jeg skyder efter dem, så går jeg ud, og så jagter jeg ham den anden. Hvis det ikke er sikkert, de vil det. De er to. Nej, de gør spørgsmål. Okay. Vi kan tage dem, de står bare helt selv og kigger. Så vi kan bare dræbe dem. Jeg affyrer det første skud, så går I ud. Ikke? Så er jeg lige ude. Er I klar? Vi skal ikke udenfor at skyde dem. Men du skal jo klar til hovedet, du kravler ovenpå. Ja, nu kommer de måske, eller hvad? Jeg skyder nu, hvis ikke... Du har fuld magasin, Daniel. Du er ikke op. Du kan se, der er 10 ud af 10. Ej, det kan du bruge på. Det er lige meget. Skyde uden. Det er mere præcis, tror jeg. Ej, du har der sigtet sådan. Er I klar? Nej, du skal komme ud. Okay, skyde op fra. Er I klar? Er han nede? Fordi det er ødevægge to. Jeg ramte ham ind i hovedet. Fuck, de røg ned. Det var mindre, der andre, der spiller over nede. Det er også sådan, ja. Fuck, de blev pillet ned den der. De nåede ikke at se, tænke, hvad der skete. Det skal jeg fik optaget det. Jeg ramte ham lige i hovedet, tror jeg. Havde han våben? Må hun ud og hjælpe mig nu. Fuck, det var et godt bud. Ej, der kommer en til. Kommer en fandme en til. Kommer en til hen mod jer. Han kommer ud for derude af. Kan du se ham? Vent lidt. Jeg skal nok hjælpe dig, hvis du... Han har set jer. Eller hvad? Jeg kan ikke lige se ham på busken. Hvor du skyder? Han kommer mod dig, Danny. Affyr du først, og begynder jeg at skyde efter ham. Han kommer løbende ind mod dig. Kommer ind mod pladsen. Nice. Kravler Danny rundt der. Looter der med. Pludselig jeg skal ud og trække dine egne ting over i først. Ja, det må komme op lige.
Hold lige øje. Så ja. Det er jo ruined. Op i tønden er plads i din hjørne. Kan du så ræb af den pristine? Er ræbet pristine, eller hvad? Han har et våben, han der. Som vi der sidder og kigger. Jeg holder bare lige øje omkring på den. Hvad med den der våben med den høje klip? Fylkom. Der er SQS, gør det. Han er på mad egentlig. Og jeg skal se det helt, så jeg har lavet det. Jeg